Hola, bienvenidos. Buenas noches. ¿Está funcionando este 1, 2, sí? Está funcionando. Buenas noches, damas y caballeros. Bienvenidos a todo. ¿Qué coño pasa aquí? Mamma mía. ¿Habla español? Sí. Sí. No, ¿qué pasa, hombre? Ya pasa nada. El resto no. Son todos gringos. ¿Qué pasa, coño? Sí, muy bien. Entonces, hablamos de danés. No speak Spanish, ¿no? No, ok. Vi taler på dansk. God aften, mine damer og herrer. Vi hedder Los Problemas. Vi skal spille noget dejlig musik for jer de næste 2,5 timer! Muy bien. Güey, vamos, mira la casa. Det er dejligt at se så mange mennesker her i går. Helt amok. Jeg forstår det her, de to unge selskabstømmer deroppe, der har fødselsdag. Det er Miguel og Cristiano og Satan i deres skarmodgang. Det er godt at se. Så de er på vej til Spanien der, I to. I kommer ned til Spanien og får Satan, I får stor succes. Jeg kan forstå, I er veldig glad for fodbold. Fodbold, ja? Sí. I spiller fodbold. Og jeg kan forstå, jeres manager dernede, farfar, manager, han er... I bare tager manager med til Spanien, så vi finder et stort fodboldhold til jer. Sí, claro. Tjener masser penge alle sammen. Godt. Nå, vi skal spille det næste mange timer her, dejlig musik. Som I kan se, så er der ikke særlig meget plads her. Der er ikke noget dansegulv. Der er ikke noget dansegulv her. Der er folk, der betaler VIP-pladser her for at sidde helt heroppe ved scenen. Så hvis man skal danse, man danser ind mellem bordene. Nede bagved, jeg kan se de unge mennesker allerede oppe og stå. Det er godt at se. Så, og når I danser, så ser vi helst, I danser boy-girl. Dreng-pige. Ikke noget med to fyre, der står og danser sammen. Pero dos señoritas no volvemos, ¿eh? Ja, må jeg da sige. To piger må selvfølgelig gerne danse sammen. Tres también. Tre piger må også... Alle pigerne må gerne danse sammen. Ja, det er vel. Nå. Men vi skal ligesom starte for ligesom at komme lidt i stemning her. Så vi starter på en helt speciel måde her. Kom her. Ladies and gentlemen, we proudly present from Madrid, the one and only Los Problemas! Løftene skuldrene, løftene hofterne, hoftene, med begge hænderne virker meget. Vi tager det lidt herover. Hvordan går det herover? Er I klar herover? Man må gerne have armene lidt i vejret. Ja, de unge mennesker ved, hvad der var. Og så armene i vejret, altså. Kom så. Kom så. Nej, hvor armene i vejret dernede. Okay, klap i. Godt. Hold da op for en stemning. Vi er ikke engang gået i gang. I er helt op at køre for satan en dejlig stemning. Det er dejligt at se. Nå, men vi skal jo igen med en frygtelig masse sange her. Vi regner med at skulle spille omkring 178 nummer. Så der skulle blive en rigtig god lejlighed for at få stemning op at køre her. Det første nummer, det er fra vores første LP. El número 1. Den hedder... La Cucaracha, Kakalaka på dansk, Kakalaka, ja, det er fremmelig med dem ude i køkkenet, da vi kom ind ad vagngangen. Jeg har aldrig set så mange kakalaka på en restaurant før. Nå, det kommer her. La cucaracha es para toda la pienso. La cucaracha es para toda la que una más. La cucaracha es para toda la pienso. La cucaracha es para toda la que. ¡Ole! ¡Ole! ¡Me falta el ole! Sí, que estamos teniendo... Mucho silencio. La Mamma gente no mía, sabe un poco de explicación. La gente no sabe. Mamma mía, que falta un poco de explicación, el bolsillo. Mía, la calle, la cueva. Min lillebror, han er en lille småle skuffet. Normalt, når vi spiller i Spanien, når vi er færdige med nummer, så kaster alle for helt automatisk, ren refleks. Så kaster man begge arme i vejret, og så råber man, ole! Ren refleks.
jeg kan godt mærke, at vi måske skal øve på det her, for ligesom at få den del med. Så nu tæller jeg til 3. 3. Og så kaster man armene i vejret, og så råber man ole. Okay? Er I klar? Okay. 1, 2, 3. Ole! Alle sammen, medmindre man er